For nu skal vi gøre ligesom fodboldspilleren, der vil på landsholdet, eller golfspilleren, der vil til blive bedre til at spille golf. Jeg kan ikke huske, hvad deres turneringer hedder. Vi skal ud og øve os, og det gør vi ved at backtrade, og det har TradingView et helt særligt værktøj, der hjælper os med det. Så det her, det er måden, hvorpå vi øver den tekniske analyse og øver vores strategier på, men også lærer de aktier, vi gerne vil trade på, lidt bedre at kende. De virker på danske aktier, de virker på amerikanske aktier, de virker på kryptovaluta. Hvis det kan vises inde på TradingView, så kan du backtrade dem. Det kalder også på Forex. Det her er nøglen til succes. Jo mere tid du bruger på at sætte dig ned og backtrade, jo bedre bliver du. Så det her kursus, som jeg fortalte dig allerede i tirsdags, når vi er færdige i aften, så kan du ikke gå ud og direkte omsætte det her til noget. Så du vil højst sandsynligt glemme halvdelen af de regler, jeg har nævnt. Men når du nu ser videoen igen og går ud og backtrader mig for ind under huden, så virker det. Så backtrading er ligesom fodboldspilleren, der gerne vil være god til at sparke bolden op i hjørnet. Det er kun en måde at blive god til det på. Ned på fodboldbanen, frem af fodbolden, og så sparke til den, indtil den sidder lige oppe i hjørnet. Yes. Så vi hopper lige lynhurtigt over i TradingView. DSV, sagde den første. Det kan vi godt. Der er to DSV'er. Der er Discovery Silver Mines, og så er der danske DSV. Jeg er ret sikker på, at du ikke gider på at se på Discovery Silver Mines, så lad os tage danske DSV. Godt så. Lad os, nu skal I se her. Når vi skal backtrade, så går vi herop i toppen. Nu skal jeg nok lige vise jer, hvor den er. Heroppe i toppen, der har vi et redskab, der hedder Replay. Og lige om lidt, så kommer der et redskab mere frem lige hernede, som vi skal se på. Yes, vi tager vores replay-knap, trykker den ind, og så kan vi spole tiden tilbage til det, vi har lyst. Lad os tage det i starten af 23 der. Og så hernede, hvor pilen den er nu, der har vi så vores betjening, så vi kan skrue tiden frem. Mega smart. Mega smart. Godt så. Lad os se på det. Vi starter med DSV her, og det første vi gør, det er, at nu starter vi simpelthen vores analyse, som vi vil gøre med hver anden aktie. Vi skal finde ud af, hvad er trenden. Så fortæl mig lige ude i chatten, hvad er trenden? Bullish eller bearish? BU for bullish, BE for bearish. Der er rimelig enighed om, at trenden på den lange bane, den er bearish. Spørgsmålet er, når vi nu kryber ind her og ser, vi er nu i oktober, og siden oktober, der har trenden måske i virkeligheden været noget andet. Eller hvad er den egentlig lige nu? Her fra november til nytår. Hvad er trenden her? Er den bullish, eller er den bearish, eller er den meh, I don't know. Jeg vil faktisk sige, I don't know. Det her, det kan være et continuation pattern, som Rasmus siger. Det er sådan noget fra fortsætter kursus. Det kan også godt være starten på sådan en tur ned. Så er det sådan noget distribution fase, hvis vi snakker DAO-teori, og så skal vi længere ned. Vi ved det ikke på det her tidspunkt, men vi ved, at den overordnede trend, den er bearish, så derfor så er vi lidt varsomme lige nu, og så venter vi på, at aktien gør et eller andet. Det, som hjælper os, det er selvfølgelig, at vi har MR'erne under os, så det er en god support, vi har der. Lad os starte med at få tegnet nogle linjer, og lad os lige se, hvor den gode resistance, den ligger her omkring. Den ligger i hvert fald, at der er noget her omkring. Husk på, det er ikke kirurgiske linjer, det er zoner, ikke også? Og jeg kunne også godt have lagt den op på toppen med de lys her, men nu lader jeg den her ned på bunden, for det korresponderer også bedre med de topper, vi har over til venstre. Jo flere punkter, den interagerer med, jo bedre. Vi har en bund hernede, der skal vi i hvert fald også på. Og så skal vi ellers lige se, hvad vi har af områder her. Jeg lægger linjerne på, hvor det korresponderer mig mest muligt, og jeg bruger de lange lys, som er det, som guider mig. Vi har bunden på det lange lys, vi har toppene her, vi har noget top og bund her, og så har vi helt klart bundene herover. Yes, og hvis vi zoomer lidt mere ind, så kan vi se, om ikke der også er... Jeg tror, det er vist, det er faktisk også en der. Der er også en der. En support her på baggrunden, lige her bunden, den kan man altid argumentere, for den skal længere ned, men i hvert fald på det lange lys her, og der er lang lys herover også, hvis vi lige ser, om ikke den... Ja, den passer for at ske i virkeligheden lidt bedre der.
Godt. Det er en kunst i sig selv at tegne gode support resistance, og det vil jeg anbefale til at gå ud og øve det med backtrade. Vi har lige omkring nytår på DSV, det danske logistikselskab. Det vi gør nu, er at nu øver vi os med de strategier, vi har lært med vores tekniske analyse, for at få det ind under huden. Når I nu går ud og gør det her selv, så vælg en aktie og vælg en strategi, og brug kun den strategi. Lad mig prøve at kombinere alle de strategier, I har hørt om her på kursus. Tag én strategi ad gangen. Brug den. Bliv god til den. Og så prøv den næste strategi, eventuelt på samme aktie, for at kan se, hvad der virker bedst på den her aktie. Det vi gør i dag, er for at vise de forskellige strategier, så der bruger vi det, der ligesom kommer, og så ser vi, hvad vi får ud af det. På kursus her for en time siden, der kom vi vist ud med 2,5 R på 2-3 trade, så det gik meget fint. Jeg vil jo påstå, at vi ligger i en resistance-linje lige nu, hvis du går lidt ind på en lidt kortere tidshorisont her på de her linjer her. Prøv lige at se her. Det her lys, vi har her, hvor vi lukker i dag, de her tre lys her, rent faktisk de her 5-6 lys her, og må det ikke også det korrespondere herovre til venstre, det gør det faktisk med de bunde herovre. Så der er også en linje her, som vi lukker i. Vi har altså en eller anden form for resistance-linje her. Inden på en korte bane er vi bullish, vi er nord for alle vores moving averages, så lad os se, hvad der sker. Lige nu er der ikke en af vores strategier, der siger køb eller sælg. Det skulle da lige være 10 EMA. Lad os lige gå ind og se der. 10 EMA ville faktisk virke. Så i forgårs, der lukkede, ja, den lukker lige på linjen her. Jeg vil nok ikke sætte den her op og sige, vi giver den lige the benefit of the doubt, også fordi vi ligger lige i den her resistance linje. Godt så. Vi tager den lige en enkelt dag. Ved at gå herned, der er flere knapper. Der er play, og så kører den bare afsted derude på den fart, du definerer. Men du kan også trykke på forward her, så tager den et lys ad gangen, og det er den, vi bruger. Husk at have en journal liggende, så I skrive alle af jeres resultater ned på dem. Og så kan I se bagefter, gå tilbage og lave lidt statistik på det og sådan ting. Godt så. Der gik en dag mere, og vi er altså den 3. januar her. Vi bouncer stadigvæk af den her resistance. Det er en stærk resistance-linje her. Så hvis jeg skal være bullish, så vil jeg have, at vi lukker over. Hvis vi nu skal være helt ærlige, så har vi i hvert fald nu fået vores 10 EMA-lys. Hvis vi var i tvivl her, så har vi i hvert fald helt sikkert fået det her. Husk nu, det er kun på det første lys, der lukker over. Fordi den er lukket på 10 EMA, så siger vi, okay, den ser vi bort fra. Nu tager vi den her. Så jeg vil købe, når vi lukker over, og min stop loss skal vi have under vægen og under 10 EMA, så den ligger vi, nu har vi 200 EMA også, så ligger vi lige dernede, giver den lidt ekstra plads. Husk lige en snas under. Det er fint at være lidt konservativ. Og så kan vi trække vores profit taker op. I dag der går vi ikke efter at lave så mange er som muligt. I dag der går vi efter at vise jer strategierne. Det er det, der er vigtigt. Så sådan vil jeg se ud. Vi er helt med på, at der er faktisk lidt resistance over os her med de her lys her. Men nu ser vi, hvordan det her det spinder af. Der sker ingenting. Vi er ikke filled. Det er derfor, at de her stop limit ordre, de er super gode. Vi vil ind, når vi vil ind, hvor vi har bestemt det passer med vores strategier, og ikke når maleren synes, at vi skal ind. Så derfor bruger vi aldrig markedordre. Det var det, vi talte om i tirsdags. Der er ingenting endnu. Vi bouncer stadigvæk af den her resistance linje. Alt er super duper. Vi er stadigvæk nord for 10 EMA. Bum! Nu lukker vi under 10 EMA, så er den her ordre, den kan vi lige godt lukke. Og så må vi jo se på tingene en gang til. Der var en, der sagde continuation pattern. Det var Rasmus godt. Du har fuldstændig ret. Det er en eller anden form for continuation pattern her. Vi ligger her og kører lige ud. Der er ikke engang vores 200 EMA, den virker særlig kraftig. Vi er også ved noget support her. Så nu ser vi, hvad der sker. Vi lader den gå nogle dage. Ned, lave en fin hammer. Fordi vi ikke er helt spidse på, hvad trenden er, så vil jeg ikke handle det her som en hammerhandel. For det her, det er jo ikke i bunden af en fin S-curve. Det er jo ikke hernede, den her hammer, vi lige har fået, den ligger, vel? Den ligger herop et eller andet sted, som vi ikke rigtig ved, hvad er. Og i særlig grad til at starte på, så lad være med at tage handlen, med mindre at den er perfekt. Lad være med at tage en halvgod handel. Tag den perfekte handel.
På den måde, så sparer du også en masse penge. Okay. Den gapper op. Igen, vi kan se, at der er den her bull sentiment i det her lange nedervæge. Det var det, den viste os her. Vi er nu over den her igen. Vi har ikke tabt nogen penge, så vi venter bare stille og roligt. Det ser ud til, at den vil ligge og køre rundt her vandret stykke tid. Og det er også okay. Jeg tror ikke, at jeg vil bruge min 10 MA-strategi på det her, fordi at her har vi ikke noget momentum. Så den er sådan lidt meh. Så jeg vil have, at aktien den skal have en eller anden form for momentum, før vi tager en trade i den. Så vi venter bare. Vi har et high wave candle. Den aner ikke rigtigt, hvor den skal hen. Det er fint. Endnu et high wave candle med en længere øvre væge. Det kan godt se lidt bearish ud. Det var det. Bum. Så er vi oppe ved vores resistance igen. Vi er ikke i nogen handel, vi har ikke tabt nogen penge. Vi er bare røvirriteret over, at den her aktie den kører lige ud, og ikke i en eller anden retning, som vi gerne vil. Så kan du spørge, Peter, skal vi ikke handle det her som en kanalhandel, som vi snakker om? Altså købe i bunden og sælge i toppen. Jo, det kunne man nok godt gøre, men nu har vi været hernede en 3-4 gange, så er det faktisk min erfaring, at det skal man, der skal man være lidt varsom. Den skal vi have set lidt tidligere. Bum, så begynder vi at lukke over. Så lad os se, om ikke vi kan få en bull trend op, en S-køber så ind på her, eller en 10 MA. Men vi skal i hvert fald, nu skal vi lige have lidt, vi skal væk fra den her kanal, vi kører i. Og det kom vi så her. Yes. 3 kraftige dage i træk. Nu begynder jeg at lede efter den næste S-køb. Og den næste S-køb, den skal op, og så skal den ned og hente os ind. Lige nu, der tænker jeg, at vi kunne nok godt komme ind omkring toppen af det lys der. Så lad os prøve at sætte den op. Og vi kan se, at vi er temmelig langt fra vores 10 MA, så vi er temmelig udstrukket, så der kommer et retest lige om lidt. Mit stop loss ville jeg nok... Ja, den er lidt mere spøjs her, ikke også? For normalt så vil vi sige, at vi skal have den under supporten her. Vi har en resistance, som virker som... Den tidlige resistance, som er supporten, så den virker egentlig meget fint. Så jeg tror, jeg vil lægge den her, så er vi omkring 10 og 20 MA også. Så har vi lidt support i dem også. Vores profit taker igen op til den sidste... Resistance, men ikke oppe til, men lige en snas under. Husk den her snas, ja, den er vigtig. Godt, lad os se, hvad der sker. Bum, vi er inde. Nu bliver det spændende at se, om det her det er en bull trap. Og en bull trap, det er, når vi laver det der, så fortsætter den bare hernede, og vi bliver stoppet ud, og så er den træls. Det forekommer nogle gange, det er mega træls. Men det er, hvad det der sker. Nu ser vi. Vi er inde i handlen, det kommer vi på det lys her, på en retest. Og vi er nede en lille smule, men det er alt okay. Vi har været inde 2 dage, vi flytter ikke vores stop loss endnu. Det gør jeg først efter 5 dage, det kigger vi på lige om lidt. Ja, vi kan stadig køre rundt i samme område. Og her kan vi se igen, hvor stærk den her resistance, vi havde fra før, den er nu blevet support, og den er stadigvæk stærk hernede. Det er stadigvæk den, der holder os op. Så lad os se, hvad der sker. Bum, og så bliver vi stoppet ud med et hook. Så det var altså en bull trap. Bull trap er, når vi lige skal op, får bulls penget ind, og så ned igen. Det, hvad der sker, vi mistede et helt er, det var træls. Vi kan simpelthen se den her bull trap, der bare stikker op. Det er så træls. Det, der plejer at ske nu, er, at det plejer at gå lidt tid, og så bryder vi ud i en eller anden retning. Men det er lidt mere candlestick patterns, som er fortsætter kursus. Lige nu, der forholder vi os til det, vi lærte her på det kursus. Vi ser, hvad der sker. Det her, det kan også være starten af en S-køb op, men lige nu, igen, prøv lige at se, hvor stærk den her 1126 linje er. Det er helt vildt. Her vil jeg nok i virkeligheden bare læne mig tilbage og vente på, at den bryder ud, og så kan vi gøre et eller andet, når vi er væk fra den linje, for den binder os mega meget. Bum, så kommer der et eller andet. Prøv at se, høj øvre væge der. Der er lidt mere volumen her. Lad os nu se, hvad det næste bliver. Småkage, så kom der et eller andet der til februar. Det der, det er helt klart en nyhed om et eller andet. Det her er long day candle, hvis noget er. Og som jeg sagde før, hvis man er inde i dem, så er det bare den bedste dag på hele aktieåret. Hold nu fast. Det er ikke en marabosu, fordi vi har ikke en chef bottom, men næsten, for vi har en chef top her. Og så bliver skrevet her, det ser ud til, at den virker mere sikkert at kigge på den graf, hvor der er en S-curve, og så købe i bunden på den ved en hammer. Er det korrekt? Ja, for det er jo S-curve-strategien.
Og lige præcis som vi siger, hvis vi havde sat den op på hammerstrategien her, så havde vi været inde. Men fordi vi var bundet af den her super irriterende resistance linje, som holdte på os. Det var derfor jeg var lidt mere tøvende med at gøre det, men det kunne man sagtens have gjort. Det er du fuldstændig ret i. Og der var en dag, som jeg sagde, der er en hammer, og så er der en på Dotis her, så det er faktisk mit yndlings setup. Men fordi jeg var så fokuseret på, at vi skulle slippe linjen, så tog vi ikke den der. Sådan er det. Man skal huske på, nogle gange så skal man lige fokusere ud, se tingene i et andet perspektiv, og så kan man komme ind igen. Det kan man gøre sådan her ved at zoome ind og ud. Man kan også gøre det ved at skifte tidshorisonten herop. Lige nu er vi på dagslys, vi kan gå ind på timeslys eller andet. Nu bliver vi lige her. Godt så. Vi er over noget resistance herovre. Så det er jo interessant. Umiddelbart lige nu, så tænker jeg, lad os se, om vi kan komme ind på en retest af den her. Umiddelbart, så tænker jeg, at den skal nok reteste, men spørgsmålet er, hvor langt ned den skal. Og det kan være lidt svært at sige lige nu. Jeg tror faktisk, at det er sandsynligt, at vi kan komme ind der. Altså ved den anden resistance-linje. Undskyld, support-linje, vi har under os. Problemet med vores support er, eller vores stop-loss er, at vi skal ligge den under lyset, så er der altså langt ned. Men det er det, som strategien siger, også fordi det kan godt finde på at retaste lidt dybere ned. Og så må vi jo supplere op, når vi kommer længere op. Lad os bare sigte efter 1,3 og se, om vi kan komme ind på den her, på en retest. Vi så retesten her. Starter her lige kort nede og så op. Vi blev skipt her til at starte på. Vær tålmodig. Den kan godt komme ned og hente os igen, så vi lader lige vende en 5-6 lys, og så ser vi. Der har vi i hvert fald et ubeslutsomhedslys på toppen, altså et hangwave candle. Det er et tegn for mig på, at vi kan godt få en eller anden form for S-curve nu. Det kan godt være, at fordi der er så meget smæk på, at det bare er et lys her, så skal vi videre op. Men hvis vi er heldige, så laver den en rigtig S-curve. Der kommer et eller andet der. Og det var den S-curve, der kom. Lad os nu se. Vi giver den lige lidt tid. Det er ok lige at tingene tændt. Vær lidt tålmodig. Prøv at se, nu begynder stille og roligt, og jeg kører vi ned. Vi har hentet 10 og 20 med, det er altså ikke så dumt, når vi er så langt fra dem, så får vi en retest. Nu er de hentet, så det kan godt være, at vi fortsætter op nu. Vi kan i hvert fald se, hvis vi kigger på vores sentiment på vores nedre væger her, så er der meget, der peger på, at der er bullpres på. Vi har ikke fået en ordentlig S-curve endnu. Det nærmeste, det er jo den her. Men spørgsmålet er, om vi kommer herned. Vi kan lige give den to lys mere, så kan vi tage en beslutning. Vi får i hvert fald den her på toppen her, så tænker jeg, nu kan vi måske godt snart få lidt afsending. Måske kommer vi blive fed på den her. Nej, det tror jeg ikke, vi gør. Og se, der gik et antal dage. Bum, så blev vi fed. Rent faktisk, så var det jo over en måned, vi har siddet og ventet på den her. Men det var fordi, vi vidste, at vi ville blive retestet, og så handlede det om at være tålmodig og ikke flytte sin entry op og tage den på den her hammer, vi synes, vi så her. For der var vi løbet op en lille smule, og så var vi blevet stoppet ud, helt sikkert. Så nu er det spændende, om den fortsætter ned, om den respekterer den her resistance eller supportlinje og vende her. Vi håber selvfølgelig på det næste. Nu kan vi se hernede, at nu kommer der regnskab lige om lidt. Og jeg er ikke inde i mine handler og regnskab, i hvert fald ikke mine swing trades. Så den har nu 2 dage til at vise mig, at den skal opad, og hvis ikke andet, så lukker vi handlen. 1 dag og 2 dage. Vi lukker den med et lille plus, cirka, lad os sige 0,0. Vi kan faktisk trække den her ned og se, hvor meget plus vi laver. Det blev 0,2 plus, og det er også ok. Så får vi regnskabet dagen efter. Det gider vi ikke ind over. Nu skal jeg vise jer, hvorfor vi ikke gider være inde i det. Det var egentlig ikke så galt. Det plejer efter regnskabet, det plejer at kunne gøre hvad som helst. Okay, vi har taget vores S-curve. Lad os lige prøve at zoome ud og se. Jamen, vi er i en bulltrend. Vi har nu retestet. Hvor må det ikke, vi egentlig skal videre op herefter? Skal vi se. Giver den lige en dag mere, se om der er et eller andet tegn, vi kan bruge for. Hvis vi nu skal være helt ærlige, så her, den her dag her, der havde vi vores bear-tegn.
til en bearish TMA. Vores bearhandel, den vil have været med en entry her, og et stop loss, yes, her omkring. Men vi vil ikke være inde i den, kan I se, vi vil aldrig nogensinde blive en trigger. Lige nu, der venter vi lige lidt og ser, hvor vi skal hen. Og det er ok at være tålmodig. Husk nu på, I bliver skipped, I bliver sprunget over. I kommer ikke ind i tusinder af handler hver eneste dag. Så lad være med at skynde jer ind i handlerne. I stedet for, vælg de bedste, vælg det rigtige. Bum, så begynder vi at få et par hammer hernede på bunden her. Det kan vi nok godt lide, så lad os prøve at sætte en hammerhandel op på, hvordan vi lige fik der. Så køb over hammeren der, stop loss under vægen, som også er under den her support her, og lad os se, hvad der sker. Vi er inde allerede dagen efter. Det er jo meget fint. Det bekymrer mig en lille smule med den øvre væge, men hey, det skal nok gå alt sammen. Mit ligger lidt op til 1,25 der. Igen, det handler om at være cool og tro på det, og husk det på, du kan maksimalt miste et R, og det er jo det, du er klar til at miste. Så bør jeg gøre ondt i maven over den her. Slet ikke nu, hvor den stille og roligt kører opad. Jeg vil ikke flytte min stop loss nu. Vi har kun været inde i handlen 2 dage, så vi venter bare. 3 dage, vi venter. 4, alt er fint. 5, godt. Efter 5 dage, der vil jeg flytte mit stop loss. Og ude i vores blog, der har jeg skrevet et indlæg om de 4 forskellige måder, vi har til at flytte stop loss på. En af dem, det er, at vi bare får maileren til at følge med en 10-20%, eller hvad vi nu vælger. Den bruger jeg aldrig. Jeg bruger til gengæld de andre lidt mere, og de andre, det er det, vi kalder en snas. Og det er, at vi efter 5 dage, så rykker vi vores stop loss en lille smule hver gang. En anden, det er vores S-curve, og vi har stort set en S-curve her, så den vil jeg bruge i det tilfælde. Og en tredje er 25%, så for hver gang vi flytter om vores stop loss efter 5 dage, så flytter vi den 25% op. Det kigger vi på, så vi kan vise jer lige om lidt. Henrik, han har lige smidt, linket til den derude. Og ja, Jens, du har fuldstændig ret. Det er vores første bærelys, første røde lys, der lukker over 10. Den er her, så vi kunne sætte en 10 EMA handle op her, hvis ikke det var fordi, vi allerede var inde. Nu kan vi se, vi har lavet en S-curve, så flytter vi vores stop loss første gang op under S-curven der. Det er et rimelig stort skridt, men det passer med S-curven. Hvis vi lukker under S-curven, så er der et eller andet galt med vores analyse, og så skal vi ud alligevel, og så mister vi mindre. Lad os se på det. Bum. Prøv lige at se, at vi ligger oppe i en resistance her fra tidligere, hvor vi har vendt, og vi har ligget og slået her tidligere. Prøv at se, der er masser af lys, der har vendt her tidligere. Så der er ikke, det er helt naturligt, det her. Bum. Ude til 1,25 R på en 6-7 dag. Så det var jo egentlig meget fint. Alene med de her strategier, som vi har undervist i dag. Så det er jo egentlig meget godt. Lad os lige se, om vi kan lave en enkelt handel mere. Så vi kan lave lidt yderligere. Vi har lavet en fin S-curve, kan I se det? Vi har lukket over toppen her, så nu leder vi efter den næste S-curve. Jesper spørger, kan du handle direkte fra TradingView, hvis den er koblet sammen med for eksempel Saxo? Yep, det kan du godt. Det gør du, du kobler den et eller andet sted. Jeg har ikke selv gjort det. Jeg kan faktisk rigtig godt lide, at jeg ikke skal skynde mig, så jeg laver analysen, som I så, jeg lavede herinde i TradingView, så går jeg over og skriver tallene ind i min journal, og den spytter så, hvor mange aktier, jeg skal købe ud til mig, og så går jeg over i min mailer, taster det ind, stille og roligt, sørger for, at min stop loss og min købspris er den rigtige, og så trykker jeg køb, stille og roligt. Det er fint, det er analog, det er langsomt, men det gør også, at jeg får styret min FOMO, og jeg er lidt, impulsiv, og derfor så har jeg behov for sådan nogle langsomme procedurer til at styre den her impulsivitet. Nå, det er jo det der med at kende sig selv. Vi kan se her, vores top er her, så jeg vil ind næste gang på den næste S-curve, den vil jeg ind her. Stop loss vil jeg ligge hernede under, fordi det her vores S-curve er, det er lidt langt, men sådan må det være. Og så trækker vi den op her, og lad os bare sige 1,25 igen. 1,2. Lad os se, om vi bliver fedt på den her. Igen. Det her det er for at vise jer, hvordan vi backtrader, vise jer strategierne derude. I skal selv ud og øve jer på de enkelte ting der. I kan selvfølgelig også komme over til os, hvor vi er trading, så kan vi øve os sammen. Hold nu fast, der er smæk på her. Vi bliver i hvert fald skipt her. Lad os lige se, om vi bliver samlet op. Det kan vi. Ja, den er lidt interessant her. For det her, det er jo en limit order.
Og limitordren, som vi husker fra i tirsdags, den vil fylde dig til den pris eller bedre, det vil sige lavere. Og da den her aktie, den jo starter her i kurs 1292 i stedet for 1317, jamen så kan vi trække den her ned og sige, at vi blev rent faktisk fyldt hernede. Interessant. Og så er vi nede en lille snas. Så nu bliver det spændende at se, om den her support her, den er reddet. Jeg er rimelig glad for, at jeg lavede et stort stop loss lige nu i hvert fald. Nu ser vi. Den ligner ført lidt vores bull trap fra sidste gang, hvis jeg nu skal være sådan helt ærlig. Hader bull traps. Nu ved vi, at DSV laver bull traps. Ja. Kommer ned til vores support, så ser vi, ikke vi vender hernede. Vi har været inde i aktien nu i 4 dage, men det er røde dage, og jeg flytter ikke mit stop loss af frygt, og derfor så skal det være en grøn dag, når jeg flytter den. Så ser vi, om vi får en grøn dag. Det fik vi lige der, det var heldigt. Vi bruger en snas-strategi den her gang, og en snas-strategi er, efter 5 dage, så må jeg flytte mit stop loss en lille smule. Så det gør jeg der, og derefter, hver eneste dag derefter, så flytter jeg mit stop loss en lille smule, eller det vi kalder en snas. Ja, jeg har selv navngivet den strategi. Ja. Louis spørger, kan du opsummere de forskellige strategier, TMA, candlesticks, eller ikke opsummere, bare nævne dem? Ja, altså indtil videre, så har vi jo konkrete strategier, vi har undervist i. Det er jo vores candlesticks, det er vores hammerstrategi, det er vores doji-strategi, det er vores long-day candle-strategi, som vi taler om i dag, og selvfølgelig TMA-strategien, som vi taler om i dag. Så har vi vores S-curves, som vi har her. Vi har faktisk også support og resistance, eller buy the blue line, altså køb når kommer ned til 100 MA. Så der er et antal strategier, og de er alle sammen pindet ud. Vi har faktisk et antal blogindlæg, hvor I kan gå ind og læse om de forskellige, og de bliver også pindet meget mere ud i vores fortsætterkursus. Det var godt. Louis svarer tak. Det er godt. Ja, vi ser. Bum, fart på igen. Dejligt. Følger vores stop loss stille og roligt. No fear. Så ser vi, om vi ikke kan komme op på nordsiden. Nu har vi et rødt lys, og så skal vi ikke flytte stop loss. Flytter ikke af frygt. Rødt lys mere. Der var grønt. Stille og roligt bevæger vi os opad. Nu kan vi ikke miste det helt af. Vi kan knap nok miste et halvt. Så det er jo i sig selv en gevinst, eller et win. Bum, så bliver vi stoppet ud og mister, hvad mister vi? Vi mister vel, lad os sige 0,66. Så vi er oppe, alt i alt 0,6 er på de her to trades, vi har taget. Så det er jo ikke helt dårligt, og det passer jo ikke, for jeg tror faktisk, vi tabte på den første trade, så det er sådan her. Næste spørger, hvorfor sætter du de lange streger? Altså de her grønne nogen her, de indikerer, hver eneste gang, jeg flytter mit stop loss. Ser vi lige, om vi kan gøre sådan der. Mit indlægsvis stop loss lå jo hernede i bunden. I kurs 1204. Og så på et tidspunkt, så begynder jeg at flytte mit stop loss opad og minimere min risiko, nedsætte min risiko. Og den strategi, jeg brugte her, det var jo så en snas, som jeg snakker om, I kan finde ud på bloggen, ikke også? Og så hver dag, så rykker jeg min stop loss en lille smule op og reducerer min risiko. På et eller andet tidspunkt, så kommer vi på nordsiden af den grønne. Det er det bedste, fordi så kan vi ikke tabe, og så bliver det bare bedre og bedre. Hvor ligger den i menuen? Gå op under blog, og så over under teknisk analyse, og så scroll ned, så finder du den der.